Sådan, ja, vi skal lige have startet op her. Sådan, så kører vi. Wild Willy. Jamen, der var nogle år, hvor jeg efter at have fejlet helt totalt tænkte, at nu må jeg bygge noget nyt, ellers så gider jeg ikke deltage igen. Og det her, det er så det nye fra sidste år. Ja, og det er jo en helt anderledes stor robot med, og så har du valgt 6 hjul, fordi det er sejt, eller hvad? Nej, altså, grunden til, at den har 6 hjul er, at så kan den køre op ad trappen. Aha, skal den det? Nej. Wild Willy er ramt af komponentmangel, ligesom resten af verden. Der sidder komponenter fast et eller andet sted i en Suezkanal eller ved en eller anden amerikansk kyst. Ja, den skal i hvert fald have nogle nye dæk, fordi dækkene kan ikke stå fast på trægulvet, og derfor så kan den ikke køre op ad trappen, desværre. Okay, og hvorfor er det ikke bare at tage den hen til QuickPot og så få sat 6 nye dæk på? Ja, jeg kunne godt prøve, men jeg er ikke sikker på, at der kommer noget godt ud af det. Altså, det er muligt, hvis jeg havde dyppet hjulene i cola, om at de så havde stået fast, men... Sukkercola? Ja. Ikke sukkerfri? Så, men i stedet for, så kørte den ned ad vippen. Det gjorde den ikke sidste år. Okay, cool. Så lad os se det. Det er så premiere for den her robot på vippen. Og det er sådan, at den her vippe, den vipper jo på et tidspunkt, når den kommer ud på et bestemt punkt. Skal du fange bolden inden? Svaret kommer altså selv. Nej, den har ikke rigtig nogen arme, så den kan ikke fange noget på den måde. 6 ben, men ingen arme. Ja. Den er jo lidt inspireret af Mars-robotterne, som også har de her 6 hjuler og kan dreje rundt om sig selv. Men som dog har både arme og boremaskine. Ja, og flere kameraer og sensorer, end den har. Så nu kører den lige op af vippen, bare for det, den kan. Ej, det er jo det rent show-off. Sådan, kan den så godt lige klare det der hak, der er der? Det gør den jo faktisk, ja. Ja, så små forhindringer der, det spiser den til morgenmad. Jeg vil jo umiddelbart sige, at hvis man nøjes med at styre med 2 forhjul, så havde man en lettere opgave end her, hvor man skal styre med 6 hjul. Ja, når man først har regnet ud en gang, hvordan hjulene skal dreje, så er det det. Så kan computeren det? Ja. Hvor mange point satser Wild Willy på at få her i dag? Ja, den skulle gerne nå at få et point mere end sidste år. Så det er ret begrænset. Og så kommer spørgsmålet. Sidste år, hvor mange point fik den sidste år? Og den fik 9 point sidste år. Okay, så du satser på 10. Springer øksen over, for eksempel? Ja, den tager 9 point her i det her gennemløb forhåbentlig. Og hvis det ellers virker, så skal den også gerne tage 9 i næste gennemløb, og så får den et ekstra point, fordi at man får ekstra point, hvis man får det samme antal point i begge gennemløb. Ja, det er en ny regel i år. Det er sådan for ligesom at belønne, hvad kan man sige, robusthed og konsistens, så tillykke med de 9 point.